Måske du allerede har bemærket den. En ny restaurant på Åboulevarden i Aarhus. Her har Koks & Kaos haft til huse siden åbningen for en uge siden. Vasile, are you ready with the fries? Den prisvindende og populære burgerrestaurant og cocktailbar er ejet af restaurantgruppen Noho, der nu kommer til Aarhus. Og udover Koks & Kaos, så kan vi også glæde os over The Bird and the Church Key, der åbnede i februar i Skolegade. Bird and the Church Key, det er Danmarks første ginbar, som åbnede på Gammel Strand i København. Og det er kort og godt, så er det gin tonics og bajer. Det er let at forstå. Det er et sted, hvor man kan komme og rafle, og det er et sted, hvor man kan komme og hygge sig, og det er også et sted, hvor man kan komme og få en meget lidt mere eksklusiv oplevelse og få nogle rigtig gode gin tonics. Koks & Kaos, det er... Koks, det står ikke for det, man lige tror. Det står for cocktails, og Kaos, det står for burger. Så det er cocktails og burger. Og det er et koncept, der er indrettet til alle aldersgrupper. Det er både børn og voksne. Og det er også både til frokost og til om aftenen, og til også lidt senere faktisk til lidt drinks. I forbindelse med de to nye koncepter i det aarhusianske bybillede, har Noho indgået nyt samarbejde med AGF, hvor Koks & Kaos og The Bird and the Church Key træder ind som såkaldt guldpartner til AGF. Jeg har selv boet i Aarhus og elsker byen, og jeg ved jo godt, hvad AGF betyder for Aarhus. Og vi vil gerne forankre os her i byen, og vi er ikke kommet for at bare kigge på. Vi vil selvfølgelig gerne have hænderne beskidte. Og vi synes, det var helt naturligt for os at kontakte AGF og spørge, om I kunne være interesseret i at lave noget sjovt med os. Og vi ser virkelig frem til samarbejdet. Og vi håber jo bare, at AGF får succes. Det gør alle i Danmark jo efterhånden. Og jeg tror bare, at det vi ser i AGF, det er bare sådan et sted, hvor man kan komme ud over stepperne sammen. Og der er et kæmpe lokalt fundament og stor opbakning. Så det vil vi gerne deltage i. Og hvad kan byen forvente så, når I åbner her i Aarhus? Hvad er det, aarhusianerne kan se frem til? Jamen altså, forhåbentlig så kan de se frem til, at vi kommer med 180 i timen. Og jeg synes selv, vi har nogle fantastiske produkter. Og altså, det vi selvfølgelig gerne vil, det er jo ligesom at lave nogle klubhuse, hvis man kan sige det sådan. Nogle steder, hvor man føler sig hjemme, og hvor man føler, at man kan føle, at man ligesom er sig selv, og får et godt produkt oven i hatten. Så det er det, vi kommer med.